Pikachu! Velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Moon. Vi er tilbage i Aetherparadiset. Husk selvfølgelig at efterlade et like, hvis vi kan nå 100 eller 200 likes, så bliver jeg glad. Følg mig på Instagram, alt det der snask. Der er en masse historie, der bliver fortalt her, så lad os komme videre med det. Der er en masse, jeg skal oversætte, så sådan det. Så lad os komme i gang med det. Hav står her. Hvad siger Hav? Wow, der er en da... der er en da Pokémon, som got done by... Som Pokémon... Ja, det forstår jeg intet af, faktisk. Et eller andet med got done. Hvis du gerne vil møde præsident Lusamine, så er hun i konservationsområdet lige nu. Okay. Så det må være herover. Jeg synes, jeg kan huske, man skal herom rundt om, og så kan man finde det. Er det ikke det? Umiddelbart, så kan jeg ikke helt huske det, men hun er et eller andet sted her rundt omkring. Men jeg tror, hun er helt om bagved, der møder man hende. Så lad os komme i gang og møde hende. Hun er en meget vigtig person i det her spil, så det er fedt, vi kommer her til. Min søde Pokémon, og jeg lover, at jeg vil beskytte jer. Jeg vil beskytte jer med min kærlighed. Og så bliver hun afbrudt. Hvem har vi her? Nogle høje hæle hun har. Fancy. Fancy dress girl. Du må være, I må være Natalie og Hav. Velkommen til Aetherparadiset. Aether organisationens egen private ø. Jeg er præsidenten af denne organisation, men vil I være venlig bare at kalde mig Lusamine? Jeg er så glad for, at vi kom til at møde hinanden. Jeg er glad for, at der er mennesker ligesom jer, som rejser mellem de forskellige øer og lærer mere om Pokémoner. Men der er også dem, som er så uheldige. Men der er også de uheldige mennesker, som skader Pokémoner for deres egen selviske årsager. Og endda for at få optjene penge. Og det er derfor, jeg er her. Jeg vil være en moder for alle dem, alle de stakkels Pokémoner, og overøse dem med kærlighed. Selv Pokémoner fra fjerne verdener, langt fra Alola-regionen, skal mærke min kærlighed. Wow, Miss Lusamine. Jeg vidste ikke, at du ville gøre alt det her. Eller jeg ved ikke, hvordan du ville gøre alt det. Du er ligesom også ret meget ældre end os. Eller du er ikke engang så meget ældre end os, siger han. Søde knægt. Jeg er allerede over 40. Hvad er du? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay. Whoops. Wait, hvad? Du er så sød. Og den rigtige stil gør... vidunderværker. Ved du godt det? Og Hav, din stil er lidt... Din stil mangler lidt. Gør den ikke? Jeg bliver nødt til at tage dig ud en gang og finde dig et fantastisk outfit. Ligesom det du har på. Jeg er ikke sikker på, at der er nogen andre end dig, der vil kunne komme afsted med at have det tøj på. Måske lige Lily. Hvad? Du behøver ikke at bekymre dig. Jeg vil bare... I skal bare efterlade alt til mig. Og tro på mig, børn. Alle ville være rigtig meget gladere, hvis de ville bare høre på de voksne, som var rundt om dem. Nu sker der ting og sager her i spillet. Hvad er det, der sker? Jeg elsker den der t-shirt, vi har på. Den rumlen. Skete der noget på de lavere etager? Der sker ting og sager lige her. Se hvad der... Nu sker der. Der er et ormehul. Og hvad er det? Det er vist et ultrabeast, der er på vej. Og det er en helt ny, mærkelig type Pokémoner, som ikke er Pokémoner og får anden dimensioner og sådan noget. De er ret sjove. Så det er den første, vi ser i spillet. Det er ret spændende. Tror jeg nok, det er. Er det ikke det? Jeg tror, det er første gang, vi ser den i hvert fald. Kom du her for at... kom du fra en anden verden? Frøken Lunamine, du bliver nødt til at gå tilbage. Eller Lusamine, du bliver nødt til at gå tilbage.
det, den der ting, den er altså ikke, den er ikke normal. Hun ryster på hovedet. Du stakkels kreatur. Du er dit stakkels dyr, siger hun. Okay. Ja, okay. Hvad kan du? Så er der fight. I kan høre, den her meget specielle lyd. Det er lyden af Ultra Beasts. Lad os se, om vi kan gøre noget ved den. Vi ved endnu ikke, hvad den hedder. Faktisk, første gang jeg spillede der, der troede jeg, jeg kunne fange den eller prøve på. Men de har jo også sagt 1000 gange, at Pokéballs ikke virker. Så det er mere sådan en slags bossfight der. Venushop, den er prøvet sådan. Det er ret heldigt, at vi overhovedet rammer med Confuse. Jeg er bare ikke så heldig med at de rammer sig selv. Det er, hvad Rock Smash gør. Ja, den ramte sgu sig selv den her gang. Uha. Det er første gang i, tror jeg, hele det her spil, vi har været heldige med Confuse på den måde. Har det ikke? Det må jeg lige efterlade en kommentar om. Hvad kan du? Kan du? Jeg skulle have brugt Roost selvfølgelig. Nej. Okay. Stakkels Thomas. Sorry, Thomas. Jeg er virkelig ikke særlig sød mod Thomas i det her spil. Han får bare tæsk, gør han. Skal vi lige se den super... super duper Pikachu voldelige angreb, som jeg bare elsker. Det gør vi. Skal vi Thunder Wave først? Ja, det gør vi. Hvis Pikachu ryger sikkert ned på et slag. What? Okay, Pikachu. Okay. Kom så, Pikachu. Catastropica. Kom så med den. Det er det sejeste move i hele verden, det der. Pikachu. Pika. Kom så. Hvor meget skade kan du give? Catastropica. Det er det mest fantastiske navn i hele verden til sådan en move. Det var ikke engang, fordi det gjorde så meget. Ej, den skred sgu. Nå, det var godt, Pikachu. Det er godt at ramme på samme. Der er noget skade i jer alligevel. Den smuttede. Hvad skred den fra dimensionen, eller hvad? Og dyret forsvandt. Og Lusamine ser ikke glad. Så det er sandt. Jeg har stadig brug for den Pokémon. Jeg bliver nødt til at få den tilbage. Hvad? Miss frøken Lusamine, sagde du noget? Det dyr, vi lige så, var uden tvivl et ultrabæst. Et ukendt dyr fra en anden dimension, som pludselig kommer frem fra et ultraormehul. Det så ud som om, at det var i problemer. Det lød som om, det havde smerte. At det så ud som om, at det smertede den at være i et mærkeligt sted som dette. Jeg kan ikke holde ud at se det igen. Jeg bliver nødt til at redde den og elske den. Hun er lidt freaky, hun er. Mange tak til jer begge to. Mange tak. Hun er lidt freaky, Lusamine. Det må vi nok indrømme. Hun er lidt scary. Scary girl. Vic. De her to er i gang med deres ø-udfordring, er de ikke? Please send den tilbage, eller send den videre til den næste ø. Selvfølgelig, frøken. Og jeg vil gå tilbage og tjekke, om vores Pokémoner er kommet til skade. Og jeg bliver nødt til at snakke med Mr. Faber, om, hvad der skete her nedenunder. Og selvfølgelig, jeg bliver stadig nødt til at gøre mig klar for organisationen. Jeg bliver nødt til at klargøre vores organisation for den nyeste og måske største ting, vores største kald indtil nu. Og det er beskyttelsen af ultrabæsterne. Jeg vil sende jer to videre til Ula Ø så. Og Hav vinker bare. Lusamine vinker også. Afsted med os.
Okay, okay. Så der er sket ret en vilde ting på den her, det her Aether-paradis. Nu må vi se, hvad fanden der sker. Jeg troede aldrig, at jeg ville se et ultra-ormehul i mit liv. Jeg bliver nødt til at fortælle professor Burnett om det her, den næste gang vi ser hende. Jeg er ikke sikker på, hvad der skete her. Kan beskrives som et uheld, men jeg tror, det er bedst, hvis du fortæller hende om det. Nå, lige meget hvad, så er jeg meget glad for, at jeg mødte jer begge to. Og please, tag den her ting, så I kan huske jeres besøg her. Og her er endda nogle malasadas, som Hav kan spise. Han elsker det der. Woohoo! Er det ikke sindssygt, hvordan malasadas smager hvad står der? Er det ikke vildt, hvordan malasader smager endnu bedre, når du spiser den sammen med nogle andre? Ja, jeg tror, jeg ved, hvad du mener. Måltider er altid bedre, når du deler dem med folk, du elsker. Og til dig, Natalie, så har jeg et TM til dig, som hedder Psychic. Psychic er et sygt godt angreb til Psychic-Pokémoner. Det kan være, vi skal udvikle Raichu og lære den det. Jeg håber, at I begge to får et fantastisk eventyr, og at I kommer videre i jeres ø-challenge. Det vil vi selvfølgelig, og tak, Mrs. Frøken Vicke, eller Mrs. Wick. Fru, det må næsten være fru Wick, når det er Mrs. Ho! Han spiser al maden nu. Mit hjerte er stadig op at pumpe, ikke? Det der ultra-ormehul er sindssygt, og de der ultra-beast er også ægte. Wow. Den her verden er bare alt for stor. Jeg er sikker på, at vi opdager endnu flere vilde ting på den næste ø. Vi kommer til at få brug for al den energi, vi kan få, så det er på tide, at vi får spist noget mad. Så det er det der, det Malasadaer, han taler om. He's munching the munchings. Jeg aner ikke, hvad jeg siger. Han spørger, om vi vil have en Malasada, så nu sidder de begge to og spiser. Åh, de er så gode. Åh nej, jeg har allerede spist det hele. Hav spiser alt for hurtigt. Hav er ligesom alle de andre. Så, vi skal videre til den sidste ø her. Eller ikke, det er, som sagt, det er egentlig ikke den sidste ø. Men det er den tredje ø. Og der er en masse at gå på opdagelse i på den her ø. Der sker alt muligt vildt. Oha, det minder mig lidt om Kyoto, det her. Store fede templer. Jeg var, som I måske ved, så var jeg i Japan sidste år, så der ligger nogle videoer på kanalen, hvis I gerne vil se, hvordan det var at være i Japan. Jeg synes, det var røvfedt i hvert fald. Så er der land i sigte. Okay, så er det dejligt at få fast jord under foden igen. Under fødderne igen. Terra, for dem, der ikke ved, Terra, det betyder jorden, faktisk. Ula Ulan ø er ligesom et totalt andet sted end Milimili eller Akala. Jeg har en idé, Natil. Lad os have en kamp. Okay, lad os få en kamp, du. Jeg vil gerne have, at min Pokémon får et dybt åndedrag af ny, frisk luft. Og bare rolig, jeg er sikker på, at vores teams er i kampform først. Så han healer lige vores Pokémoner, og så kæmper imod Hav igen. Nå, hvad er det, du har som din første Pokémon, Hav? Det er sikkert Raichu, egentlig. Ja, det var Raichu. Det er faktisk lidt skidt, fordi vi har... Ja, vi er faktisk skidt mod den på begge fronter. Thomas har et fighting move, det tror jeg er dårligt mod Psychic. Og den er elektrisk, så vores Plug er også lort. This is bullshit. Har vi overhovedet noget? Vi kan skifte til Petilil faktisk, fordi den er grass. Så håber jeg ikke, den bruger Thunder Wave som det allerførste. Det vil jeg ikke være totalt frisk på. Electro Ball. Det er okay. Så længe vi bliver paralyzed. What? Nå. Jamen, det er fint da. Ej, så bruger den Quick Attack. Ja, okay. Nå, Petilil fik totalt jord i hovedet der. Hold da op. Freja, hvad kan du? Ground, sand. Det eneste ground, du kan, det er... Jesus! Vi prøver det alligevel. Det er bedre end ingenting lige nu. Jeg tror egentlig også, at... Psychic. Åh,
Okay, hav giver os tæsk lige nu. Det kan være, at vi bare skal... Så kører vi den bare på den kedelige måde. Så det er Jan, og så kører vi full on psykopatangreb. Og så får vi Raichu ned, fordi Raichu har ikke en skid i liv. Den går bare mega næs. Så ned med dig. Wow, det var en masse skade. Det er vildt at have. Jeg tror aldrig, jeg har været så tæt på at have ved at give mig tæsk, faktisk. Det er ret voldsomt. Det kunne godt være, at jeg skulle udvikle til Raichu, og så få... så lader den Psychic, fordi det kan vi da godt bruge. Det ser da fuldstændig sindssygt ud, det her. Ned med dig, Raichu. Men jeg tror bare, at Raichu lærer det helt automatisk, så det er næsten lidt ærgerligt at bruge det på den. Og Jan er levelet op. Thomas levelet op. Og men Samse også. Spark. Hvad er det nu Spark gør? Det kan jeg ikke huske. Åh, Spark er bare bedre. Thundershock. Den tager vi. Vi mangler lidt at få Nuzzle og sådan noget. Sådan nogle lækre angreb. Vaporeon. Se, nu kan vi jo så godt bruge Robin Samse her. Så er det virkelig, virkelig godt timet, at vi lige når at lære det her. Vaporeon er Eevees vandudvikling. Det er en af de ældste... Det er en af de tre originale. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skulle starte med at Thunder Wave eller sparke. Nej, vi starter sgu med en spark. Jeg håber, vi er hurtigere. Ja, vi er hurtigere. Åh, oh, hvorfor giver det ikke mindre? What? Jeg tror, det er en rigtig ringe pik. Hvad er det for noget? Det var virkelig alt, hvad jeg gør med den her Pikachu. Det er meget lort. Og så bruger den Quick Attack. Oh, jeg ved ikke, om I kan huske for lang tid siden, der sagde jeg, at det er godt at age sin Pokémon og alt det der snask. Det var det, der skete lige der. Pikachu overlevede et angreb, som den ellers ikke ville overleve på grund af det der. Den overlevede simpelthen lige med nød og næppe, fordi den sagde til sig selv, jeg har ikke lyst til at dø. Så det var det, der skete. Jeg tror, jeg bliver nødt til at udvikle Pikachu. Det er fuldstændig gak i låget, hvor dårligt den er lige nu. Det blev den glad for. Og den anden Pokémon var paralyseret. Jeg ved ikke, om jeg tør at bruge Wall Tackle, fordi Wall Tackle giver skade til sig selv. Men 120, det må være nok. Vi prøver Wall Tackle. Kom så, Pikachu. Nej, ikke nok. Og tager en skade. Wow, det var meget skade. What? Okay, Pikachu, hvad er det egentlig, du kan overhovedet? Vi kaster lige Lasse. Vi tager lige Eevee-udvikling mod Eevee-udvikling her. Det bliver vi vist nødt til. Kom så, Lasse. Fairy Wind og... hvad giver mest skade, de der to? Fordi de er vist lige gode. 60. Ja, det kører vi. Jeg tror, det er totalt ligegyldigt, hvad jeg bruger. Der har vi en chance for at flinche også. Så vi er... Okay. Vi har Paralyze og Flinch mulighed her med Bite, så forholdsvis uheldigt, at der ikke skete noget der, men vi prøver igen. Ned med dig. What? Du er totalt psykopat, Pokémon, det der. Bite. Okay, så vi er én Pokémon tilbage, og det er hans græs-Pokémon. Jeg tror egentlig, vi vinder, hvis jeg bare får healet Jan op. Så tror jeg egentlig, vi kører. Skillswap, hvad det gør det? Abilities with the target. Bare, det lyder vildt. Men det er igen sådan en angreb, jeg aldrig kommer til at bruge til noget. Jeg tror, det er godt til et eller andet PvP-agtigt spil mod andre, men her, der tror jeg sgu ikke, det bliver noget værd. Dartrix, Switch Pokémon. Eller vi skifter til Thomas, fordi græs er rimelig svagt over for flying. Jeg er bare super nederen over, at Thomas ikke har nogen bedre flying-angreb lige nu. Og jeg har heller ikke lært fly. Man får faktisk fly senere i spillet. Som så står, så er Plok godt. Han lærer nogle ret vilde flyvende angreb snart. Okay, jeg tror Thomas tager den her. I hvert fald når Dartrix ikke er hurtigere. Jeg troede, den ville være hurtigere. To slag. Perfekt.
Det var næsten et level up der, hva'? Okay, hvad siger han til os nu? Fedt, vi er... Thomas udvikler sig! Den her udvikling er mega sej, faktisk. Fedt! Fedt. Okay, hvad får vi her? Halløjsa! 2-cannon! Jeg ved, om den får det angreb nu, faktisk. Det er et vildt godt angreb. Det kan godt være, den får den nu. Okay, hvad står der om 2-cannon? Hvad står der her i vores Pokédex? Kom så, Pokédex. Okay, den siger bare, at du er sej, for jeg har åbnet alt muligt. Så står... Inde i dit næb er der en masse gasser. Og den kan ligesom få ting til at eksplodere endda med at så sende en masse frø ud igennem dens næb med det her gasser, som den bruger til, hvor den sætter ild i det. Og det kan, den kan pulverisere sådan store sten med de her frø, som den sender ud igennem næbet. Fedt. Nu tror jeg, der står yes, Big Blast. Det giver god mening i forhold til, hvad der stod der, fordi Big Blast er en vildt godt angreb. Faktisk så godt, at jeg overvejer lidt at sige, at det er Supersonic, vi smider, fordi Plug er egentlig meget, meget sejt stadig at have, ikke? Jo, og Plug er et angreb, der kan angribe med det samme. Så indtil vi får Fly, så tror jeg, at det her det er det, vi gør. Fedt. Peak Blast. Peak Blast hedder det. Ikke Peak Blast. Peak Blast. Den kamp tog alligevel pusen fra mig. jeg kan ikke trække vejret i den friske luft på den måde. Det er meningen, at vi skal mødes med professoren. Var det ikke her i Mali Garden eller have? Skal vi ikke gå hen til haven, og så finder vi ud af, om han er der? Fint. Så er vi fremme, og Rotom skal sige et eller andet. Det er egentlig, jeg hader Rotom. Rotom er egentlig en skidt ting. Det er den værste ting i det her spil, tror jeg faktisk. Du klarer dig helt frem til Ula lige nu. Clever girl, sej pige. Det betyder, at der er et helt nyt ø-pokédex. Og det er helt op til dig at finde ud af, hvad for nogle nye pokémoner, som du vil finde her, Natalie. Zzt. Tak. Og det var det for det her afsnit. Vi nåede alligevel ret meget, og forhåbentlig så har vi endnu mere battles og alt muligt nice i næste afsnit. Så tak fordi I ser med, og så husk efterlade et like og alt det der dejlige snask. Vi ses. I morgen må det være. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.